Er elbiler fremtidens køretøjer? Det er et spørgsmål, som jeg i dag vil give videre til bilforhandlerne, der udstiller en masse biler i Danmarksgade og Vintersgade i Fredericia i dag. Der er nok at kigge på, og blandt de fabriksnye vogne er der også en god gammeldags elbil fra 1913. Vi har arrangeret en elbil og hybrid, plug-in hybridbil dag, samlet simpelthen områdets nyvognsforhandlere for at give hele verden, eller i hvert fald hele lokalverden her, et billede i, hvordan er det egentlig, verden den ser ud, når man går ind og tænker el og hybrid. Hvad koster det? Hvad kan det? Og som man kan se, så er der jo fantastisk god aktivitet her. Det har det været lige siden kl. 9 i morges, og det er med ret stor stolthed, at jeg ser tilbage på det, vi har fået stablet på benene. Der er virkelig kommet gang i gaderne. Og der er rigtig mange biler med i dag. Hvor mange er vi oppe på? Vi er oppe på 32. Og den, der står bag mig, det er jo faktisk en af de første, der blev lavet i verden i el-regi. Og så har vi, når vi går længere op ned i bunden af Vendersgade, der holder nok en af de dyreste, som er en Porsche Panamera. Så vi dækker bredt spænd fra både aldersmæssigt og også prismæssigt. Og det er mange forskellige bilmærker, der er med i dag? Det er det. Jamen, hvis jeg skal prøve at nævne, så har vi jo Ford og Mazda, vi har Hyundai, vi har Citroën, vi har Audi, vi har Skoda, vi har Seat, Porsche, vi har den nye A-Ways, vi har Tesla, vi har Jaguar, Toyota, vi har Jeep. Ja, der er stort set hele paletten. Og nu er du jo direktør i banken, ja. Og der er noget med, at I også kan hjælpe med at låne til bilerne. Det må man sige, ja. Det er der, vi føler, at vi kan gøre vores til at hjælpe. Altså, verden lidt bedre på vej i forhold til CO2-udslip med mere. Fordi at billån netop til den her kategori biler, der snakker vi 1,45 rente, og det er faktisk en halvering af renten i forhold til et almindeligt billån, som i forvejen også er billigt. Elbiler er sikkert nok fremtiden. Har du selv sådan en? Ikke endnu, men den er absolut i tankerne, fordi at med det her udvalg, der er, så kan man kun blive fristet. Så det er nok næste step. Og nu er vi jo stadigvæk i den her pandemi, hvor der er forskellige restriktioner og afstandskrav, der gælder. Hvordan klarer I den i dag? Jamen, jeg har egentlig bedt alle forhandlerne om at leve op til de restriktioner, der må være. Og når man går rundt, så vil man også opleve, at der er både god plads, der er sprit i bilerne, der står vand, man kan tage med, men de står på, at man selv tager dem, så der er ikke noget, der ellers bliver rørt ved fra anden side. Så alle de her restriktioner, de er overholdt, og det er det, jeg synes er så dejligt, at man kan skabe så meget liv. Alligevel, eller på trods af det bøvl, som corona trods alt giver. Ordene kom fra Christian Jungmark, der er afdelingsdirektør i Jutlander Bank, som stod bag dagens begivenhed i Fredericia. Og der var masser af frisk luft, god afstand og håndsprit ved bilerne, så der kunne kigges på fremtidens køretøjer med en god sikkerhed. På Vintersgade mødte vi Bakir, som var en af de mange sælgere. Jeg har 4 styks biler med. Jeg har en 3008 plug-in hybrid, og så har jeg en 508 plug-in hybrid, og så har jeg en E208 ren el, og så har jeg en Suzuki Swift mid-hybrid med fra vores Suzuki-afdeling. Så vi har 2 mærker, Peugeot og Suzuki, så jeg har 3 Peugeot'er med og en enkelt Suzuki. Hvilke prisklasse ligger det i? Jamen det ligger jo fra 162.000 op til den dyreste jeg har, det er jo så om på den anden side en GT'er til 355.000. Ja. Og hvad ligger der så under motorhjelmen på sådan nogen? Jamen det er 2 motorer i jo en bil, så det er el og det er og benzinmotor der sidder i. Så det er 225 heste i den største motor, og den lille motor, der er det så 90 heste i en Suzuki. Og nu har vi hørt meget om elbiler i de senere år. Er det fremtiden? Det er det i hvert fald, og det er den vej, vi bevæger os. Vi har jo solgt rigtig mange plug-in hybrid. Jeg har personligt også solgt nogle elbiler, så det er den vej, markedet bevæger sig, og det er det, folk efterspørger, kan man sige, efterhånden. Og for at det kan fungere i praksis fremover, så gælder det om, at der er ellader nok rundt omkring? Det er der, og jeg kan jo se, at de er begyndt at sætte nogle flere ladebokse op og ladestander rundt omkring. Men der skal langt flere til, før at folk føler sig mere trygge, fordi hvis det løber tør for el, så skal der være en ladestander i nærheden, tænker jeg. Nu er der kommet mange folk ud i gaden her i dag og kigge lidt. Hvad siger det til elbilerne hos dig? Jamen jeg synes, at vi får mega meget ros for vores fantastiske design på vores biler. Og så er det jo meget nysgerrigt at høre med hensyn til rækkevidden og hvad udstyr de har. Og så er det her typisk spørgsmål, jamen, kan de have holdet til det? Så de er jo selvfølgelig meget nyt for den, men de skal stille alle de spørgsmål, så skal vi nok svare på den.
Efter en god snak i lidt modvind, så skal vi nu høre om den gamle bil fra 1913. Vi besøger jo så Fredericia i dag og har fået invitationen til at komme til det her elbilarrangement. Og det er vi jo rigtig glade for. Og det er jo, viser jo også, at der er en stor interesse for det, når man ser, hvad der har været af mennesker op og ned af gaden her. Så og helt konkret er jeg her jo så med denne Detroit, eldrevne Detroit fra 1913. Og det er en ret enestående bil. Det er en af verdens første serieproducerede elbiler. Og der findes meget få eksemplarer af den. Og især kørende er der jo ikke rigtig noget overhovedet. Der findes lige magen til den her, men den overrasker jo rigtig meget, fordi mange mennesker tænker ikke over, at der, eller vidste ikke, eller ved ikke, at der blev produceret elbiler helt tilbage omkring 1900-tallet. Men det gjorde der, og jeg kan fortælle den ting også, at omkring 1905, der var der vel 50 offentlige ladestationer til eldrevne taxaer i New York. Så det er ikke en nyhed på den måde, men elbilerne, de blev, hvad kan man sige, overtrumfet af de benzindrevne og senere dieselbiler. Og når det skete lige omkring 1915, at der for alvor kom gang i benzindrevne biler, så er det fordi, at man opfandt startmotoren. Og det vil sige, at man undgik at skulle ud og bruge håndsving, når man havde en benzinmotor. Og håndsving skal man naturligvis ikke bruge ved en elbil, den kører jo uden videre. Så det er en del af historikken i det, og lidt sjov ting er også, at i de første annoncer, man ser her for Detroit og elbiler, der blev de især anbefalet til kvinder. Ja, det må have været rimelig velstillede kvinder, fordi når de kom med deres lange gevand og kjoler og hvad ved jeg, så man ikke skulle ud og bruge håndsving, men en elbil, den startede bare. Så jo, der er mange historier, der knytter sig til de her biler. Det er der virkelig. Og du har nu udstillet her i dag, Fredericia. Hvad siger folk til det? Jamen, jeg oplever, at folk er utrolig positive og interesserede og nysgerrige på den gode måde. Og der er også, jeg har haft en snak i dag med en 3-4 mekanikere, altså ældre mekanikere. Ikke fordi de har set sådan en før, men de lægger sådan mærke til andre ting, sådan forskellige former for detaljer ved bilen og så videre også. Det er jo bare hyggeligt. Så vi er rigtig glade for at være her i Fredericia med det budskab. Det er helt sikkert. Har du også ude på nogle køreture med folk? Ja. Altså, der er jo mange, der har spurgt, hvor vi kører ture. Nu har vi selvfølgelig lige omkring coronaen, passer vi på. Og endelig er det jo også gågade, så det er jo ikke sådan, vi vil mig gående ned på nogen måde, vel? Så det er forsigtigt, og det foregår selvfølgelig med behørig signalgivning. Du har hørt klokken, vi har. Så det har været hyggeligt også at køre tur der. Så nu har jeg også inviteret formanden for Teknik- og Miljøudvalget lige på en lille køretur her. Også for, at han kan ligesom vurdere behovet for ladestandere og behovet for at satse på den infrastruktur, der støtter bæredygtig transport, og det vil sige elbiler først og fremmest. Så det er i det hele taget en rigtig hyggelig dag her. Jeg synes, det er fantastisk fint at kunne gøre det her på Danmarksgade og Hovedstrøget her. Det giver mening. Det gælder om at passe godt på klimaet, og derfor er fremtiden altså også el, når det gælder køretøjer. I dag fik vi et godt indblik i de forskellige biler, der er udstillet her i Fredericia. Og også den gode gamle bil fra 1913 køres også på el.